Hej Sim. Vi starter op med at vaske panderne. Så. Nej. Shall vi have et 200 gram? Ja, vi tager på. Ja. Og vi sætter der der lige. Så vi sætter kaldt varmt. Hvor meget kaldt varmt? Ikke så der kan man se selv. Ja, her har vi daglig og vattnet. Nu varmer vi op, kører det. Den er klar. Det var nice. En teske natron. Nu pisker vi her. Det skal kigge okay då. Det var dramatisk intro. Det var nice. Nu vi sætter 120 gram af sikker smør. Ja, nu har vi 100 gram rå sukker. Til et juleparadis, til et landsted i det jyske, og alle de fjerkræ du kunne ønske. Totte. Ja. Først det då. Gunnar, jag hittar smör. Du sätter för medan du ska hräda. Og jeg sætter det på. Vi rimer fejtet då. Väl samman. Og nu skal vi sætte æg. Nu skal vi sætte æg i. Luna. Nej! Jeg vil have kaffe i det. Kold stop. Nu skal du sætte 1,5 teske af salt. Julekonens understel er fyldt med rust og skæld. Men må ikke det bliver alligevel. Det er 1,5. Hej, er det? Nu sætter vi halv teske af vanille. Her, nu sætter jeg 1,5 teske af baking powder. Nu rører vi det sammen her. Så blander vi kvæle og Min liste, den er cool. uri. Et slips, en krog, et højt til loftet, et liv som ikke er Og nu rører vi vel sammen her. Til et juleparadis, til et landsted i det jyske, og alle de fjerkræ du kunne ønske. Nå, vi sætter smør af det. Hvad hedder det der? Kakeform. Nu sätter vi tortellen vid den så rører vi den sammen. Rører vel. Selvom fuglen er genstridig, så er den også virkelig smil.
Jeg, nu sætter vi dejen i et par kageform. Bare min fugl er fuld af jul. Jeg, Bare min fugl er fuld af nu jul. bager vi kagen 30 minutter. Bare min 180. Ja, julens hvide skær ruller ind over byen. Julemanden kommer ikke, hvor kagen er til syg. Julekonens understel er fyldt med rust og skæld. Men må ikke det bliver Vad lukter det? Er det kage i ovnen? for de stikker op. Selv hvis jeg ikke har julemand, så har jeg mig en lille julemand. Nej, Så skal klare tillykke, Suma. konen rører mig ikke igen. Men det er ingen creme på kagen. Hvorfor? Jeg skal bruge til at creme. Vi sætter 200 gram af smør. Smid den ud. Det er nød. Hvis det bliver alt for tungt, så kan du Bare en dråbe såpe, så vi ikke dræber fisken i vandet. Nu sætter vi smøren i gryden. 200 gram smør. Og nu sætter vi 120 gram af sukker. Og så hælder vi den i gryden med smøren. Og nu en halv teske vanilj. Nu sætter vi 12 deciliter af fløde. Nu rører vi den sammen, gryden. Den ser meget vel ud. Nu ser vi såsen i dish. Julens hvide skær ruller ind over byen. Julemanden kommer ikke, hvor kagen er til syn. Julekonens understel er fyldt med rust og skæld. Men må ikke det bliver jul alligevel. Grisen Mexico. krop de svisker op. Selv hvis jeg ikke har en julemand, så har jeg mig min juleand. Jule, jule, jul. Om jeg så skal klare det selv,